Hvad så alle sammen, det er lige kommet her. Igen er det endnu en pakkeåbning. Flere figure points, som I nok kan se deroppe. Ja, det kan godt. Og vi har en eller anden med. Jeg er sur, så går det bare til Messi. Come on. Kom nu, giv mig noget godt, please. What? Ja, det er mit pakker. Sidste to pakker, jeg Øssel! Nu skal jeg quick serious! Så skal jeg Øssel quick serious! Nej! Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Jeg ved jo ikke, at vi får slået i dem. Så har vi Dan næste gang, ja. Hvad? Så har vi Dan næste gang. Oj. For fanden, Jan, hun skal også smage den. Nå, men vi fik buffon. Hey! Hvem var det? Nå, det var... 86, Jan, så fik du 86. Det for kravle der, så skylder du mig 100 k. Nej. Hvis det er Messi, så får du noget andet godt. Du er ikke vel grav. Nå. Jamen, ellers var det Messi, der gav os buffon. Nej, jeg mener faktisk, du var også... I'm weak for. Ja. Falcao. Han er fucking meget værd, ham her. Præcis, skal vi lige se, hvor meget han er værd? Ja. Fucking meget. 10 k sidste gang, jeg siger. Ikke fordi det er sådan meget. Prøv at se. Han er steget. Han er... Oj. Seriøst. Jeg vidste sgu da ikke, han var noget værd. Det var da meget, jeg sagde. Ja. Fuck, der er ikke engang mange af ham inde. Fuck dig. Okay, hjælp mig. Jeg har spillet det bare på sammen på listen. Det er fandme for farligt for os. Men Lewandowski, det var